Så er der en giveaway i gang. Ja, det første I skal for at deltage i giveawayen er subscribe mig. For det andet skriver jeg deltager ned i beskrivelsen eller description. Så. Og for det tredje, nej, det kan jeg ikke huske det tredje. Men jeg skal lige se, hvad jeg kan finde. Skal I se? Lige kigge. Så. I vinder noget specielt. Det er ikke et banner, det er det ikke. I vinder et helt nyt skin, som jeg laver. Og det er ikke det der. Bare roligt. Men giveawayen i gang, så hej.